så holder centret status for læsning, vores store konference om læsning. Det sker for 5. år i træk, og vi har været rundt og spørget deltagerne om, hvorfor de kom, og hvad de forventer at tage med sig hjem. Jeg er kommet for at blive inspireret af noget af det nye inden for læseforskningen, og blive bekræftet i, at noget af det, vi gør, det er rigtigt og fornuftigt. Og jeg forventer da at komme hjem og være fyldt op. Jeg kommer med 2 kolleger, og vi sidder og er læsekonsulenter i en kommune, og vi skal ud og inspirere og være med til at bringe det videre. Så vi tager det med videre ud? Ja. Hvorfor er du med i dag? Jamen, det er jeg, fordi jeg har været med 2 gange før, og fordi jeg synes, det er jo rigtig spændende at følge med i, hvad der foregår på læseområdet. Og så blev jeg rigtig glad, da jeg læste programmet i dag og så, at Linnea Airy, som jeg netop brugte nogle artikler af sidste år, da jeg skulle undervise, at hun kom live, og det var jo en mulighed for at blive endnu klogere på hende, men også selvfølgelig at se personen. Så det var fantastisk glad for. Og så ja, og Ingmar Lundberg i øvrigt også. Altså, det er sjovt at se dem, man har læst, ikke? Hvorfor er du med her i dag? Ja, for at holde mig opdateret på læseområdet. Kort sagt. Kort sagt. Ja. Og hvad forventer du at tage med hjem? Jeg forventer at have den nyeste viden med hjem, og så også møde det her netværk, som kommer her. Så man kan genkende mange mennesker for år. Jeg er med for at blive opdateret på den seneste forskning inden for læsning, og da jeg så Erik skulle komme, så har jeg meldt mig til det. Den har jeg ikke haft mulighed for at høre endnu, så det var rigtig dejligt. Og hvad forventer du at tage med hjem? Jamen, jeg forventer at blive bekræftet i, at det vi går og gør i kommunerne, den viden vi giver videre i kommunerne, at det stadigvæk holder stik, at det stadigvæk er den forskning, der er på toppen lige nu. Hvorfor er du med her i dag? Jeg er læsevejleder, og jeg kommer her faktisk hvert år. Det er noget, skolen prioriterer, selvom det er blevet ret dyrt, synes jeg. Og det gør jeg for at høre, hvad der sådan rører sig inden for læseverdenen, og være opdateret på det. Det er inspireret. Ja. Og hvad forventer du at tage med dig hjem? Det er nye ting. Hvad foregår der? Kom hjem med noget, gerne noget konkret, og kunne præsentere for mine kolleger. Ja. Tak skal du have.